her har vi D10. Først placeret i Bundgaard Ny Kop. Og vi er klar til præmieoprettelse. Jeg skal fortælle, at det er til alle 10. Placeret er paket og procent fra Bundgaard By. Vinder og først placeret er Marianne Yde Helstrand på Citana. Hun opnåede i første afdeling 71,053%. I anden afdeling 71,750%. I alt 142,803%. Tillykke. Som nummer 2 har vi Mike Tofte Olesen på Stig. De opnåede i første afdeling 70,965%. I anden afdeling 71,333%. I alt 142,298%. Nummer 3 i Bundgaard By Cup har vi Andrea Woodward på Geisha. Hun har fået i første afdeling 68,86%, i anden afdeling 70,833%, i alt 139,613%. Tillykke. Så er der i Bundgaard By Cup pladsen Kette og Rosette til resten af de placerede også. Det er Andrea Woodward på Butler. 66,228% i første afdeling. 70,716% i anden afdeling. I alt 136,644%. Nummer 5. Nicoline Graf og Sanna Korsgaard Tino. I første afdeling 66,667%, anden afdeling 68,667%, i alt 135,334%. Tillykke. Nummer 6, Julie Lindberg Christensen på Roberto. Og i første afdeling 63,860%, i anden afdeling 66,500%, i alt 130,360%. Tillykke. Nummer 7, Camilla Albrechtsen på Mirai. 62,982% i første afdeling og 65,167% i anden afdeling, i alt 128,149%. Tillykke. Som 8 er Lene Ullenberg på Stavsteds Rebo. Første afdeling med 63,158%, anden afdeling 63,583%, i alt 126,741%. Tillykke. Som nummer 9 kom Anna Riksviti på Landini Kapacet. Første afdeling opnåede 61,404%. Afdeling 64,667%, i alt 126,071%. Tillykke. Og den sidste, vi har nu er Alita Dam på distance CD. Hun har opnået i første afdeling 58,246%, anden afdeling 67,50%, i alt